i Arsenal, tror jeg. Mens der ikke er særlig mange, der er kommet fra Rasgrad. Der er egentlig god mulighed. 1-0. 1-0. Og der kommer Jonathan Cafu. Denne her meget, meget opskrejende brasilianer. Nu er de nede 1-0 efter 12 minutter. Jeg ved ikke. Jeg har det bare sådan, når der bliver scoret en meter inde i målmandsfelt, så må han gerne komme ud og blande sig. Står forstenet derinde på Spina, men den er altså også scoret rigtig fint indlægget. Fint spil igen af Ludogorets. Altså. Og man kan se på deres kropssprog, altså de er bare klar til at være dynamiske. Målscorer Jonathan Cafu, han er hurtig på fødderne. 2-0. Casemiro, den rumænske bomber, gør det igen. 3 mål i weekenden, nu står det 2-0. Dedikerede, altså de er virkelig hamrende dynamiske, når de vinder bolden, når de går fremad, og det er med stor kvalitet. Og så kan man sige, de står 2-3, nu du godt spiller med numeriske 6 Arsenal-spillere, kunne sætte lige for nemt, og så står de 4 mand med en herinde, og dækker ikke, fylder. Giroud. Gibbs tilbage til Alexis Sanchez. Fin bold ned dybt til Özil. Ikke offsides og reducering. Arsenal, Xhaka. De markerer for offsides. Ludogorets. Ja, offside er der ikke. Lad os se. Nej, det er svært at se her. Jeg tror ikke, den er ude. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke, den er. Det er bare klasse og rutineret Arsenal og lukrerer på en lille fejl fra Ludogorets. En kamp, der har fået sit helt eget liv med de hurtige Ludogorets-scoringer. Ja, Ramsey mod Giroud. 2-2. Så er han der, den lange franskmand, med... Det er fremragende. Borjan er fuldstændig sat her. Hopper bare op over handskerne på ham. Djakov. Overmandens overlistes af Giroud. Ikke offside, så er muligheden der. Var det fint. Det er Özil, og det lækker det der, det er Özil. Özil på maradonansk vis. Super lækkerier, far. Det er så Özil. Ja, det er Mochi, den helt store kultfigur i Ludogorets, der hænger. Og så sætter han sig på banen bagefter, fordi Özil laver tryllerier her. Ja, det ligner et computerspil, min søn han kender alt for godt. Det er spidsenklasse. Nej, det er det altså. Det er veltklasse. Hvis vi kan